Ja, og med den her jingle, så ved vi jo godt, hvor vi nu er nået til, Carsten. Den er også en tilbagevendende toner, må vi indrømme. Fordi nu nærmer det sig. Det bliver så spændende. Så spændende med Junior Eurovision Song Contest i Kiev. 30. november er det jo. Og så kan vi jo afsløre, at EBU efterhånden har fået styr på de lande, der skal være med. Og jeg har talt op til, at vi skal... Der skal 13 lande afsted til det her show. Det var faktisk et mere end sidste år. Så helt død af den der, er det ikke helt endnu. Nej. Og San Marino får rent faktisk debut i den her konkurrence. Så er det Valentina Monettas børn, vi skal se på scenen måske. Med et nummer skrevet af Ralf Siegel Jr. eller et eller andet, det kunne være interessant. Nå, det må vi vente lidt med, fordi det er ikke San Marino, vi skal kigge på i dag. Den venter vi med til næste program. Nu skal vi hilse på nogle lande, som tidligere har vundet rent faktisk. Bidragene er klar fra Hviderusland, fra Georgien, og til slut er det Malta. Hold da op af min første tanke, det er den jo så tit i den her sammenhæng. Med, skal vi lige tage dem fra en i kronologisk rækkefølge her. Hviderusland, meget, meget typisk popindslag fra Hviderusland. Mm. Den har vi ligesom hørt før. Ja. Og så to meget, på en eller anden måde, gammeldags bidrag. Jeg synes, at de var ret morsomme. Jeg ved ikke, om det var med vilje. De der børn der fra Georgien. Fantastisk i Godmorgen Danmark-studiet der. Har man ikke efterhånden set den der konstellation nogle gange? En hel masse børn, lige præcis fra Georgien. Ja, og de har vundet på det jo. Det er det, der er det forfærdelige jo, ikke? Jo. De vandt jo med Candy Music for et par år siden, ikke? Ja. Det er også der, vores jingle jo er derfra. Nu hedder gruppen så bare The Smile Shop. Og hele temaet er, du skal smile for satan. Satan der. Give me your smile. Og oven i købet en titel på engelsk. Ja, det var den vist også sidste år, eller var det år? Så der var noget der. Der er jo regler for, at man må godt må indflette et par engelske ord i sangen, og det gør de så, selvfølgelig. Det gør de. Det er jo noget mærkeligt noget, men jeg glæder mig allerede til at se deres sceneshow og deres tøjbeklædning, fordi den skal nok have aparte på hele på børnedrejknappen, ikke? Ja. Masser af kulørt og farver, sikkert. Fantastisk. Og så må jeg også lige knytte på kommentarer til den sidste malteser her. Jeg vil gerne give point for hendes vokale egenskaber. Jeg synes nu, det lød ganske hæderligt fra Malta, men sangen skrevet af en eller anden morfar i meget maltesisk en. Den kunne faktisk have været med i et voksen Grand Prix. Sådan tænker jeg lidt. Jeg frygter lidt, at børn ikke stemmer på den slags. Men hun synger flot. Hun synger rigtig flot. Og hvis den skal have en chance, så kræver det, at det er voksne, der sidder i den der ekspertjury. Ja. Det ved vi jo faktisk ikke rigtigt. Hvem sidder i de juryer der? Er det voksne eller er det børn? Fordi det er jo ikke sådan, det er ikke så børnevenligt, det her musik. Nej, overhovedet ikke. Der skal sidde nogle middelalderne herrer der, for at kunne synes om det. Måske. Og så er det ikke og så give en point for hendes vokale egenskaber. Ikke? Ja. Nu må vi se, hvordan det er. Det var en blandet omgang igen. Og så i næste program, så samler vi op og viser de sidste par sange, inden showet som sagt foregår den 30. november. Ja. Yeah.